Hej hej, det er Charlotte K, og jeg har i dag fået lov til at poste en live video her fra kanalen Strikketricks. Og i den her uge, inden for Strikketricks, der snakker vi jo om patentstrik. Og jeg kan se, at der allerede er nogen, der ser med live. Det er jo super, super skønt. Hej hej, det er fedt, I har haft tid til at logge ind nu her midt på dagen. I den her uge her, der handler det jo som sagt om patentstrik. Og jeg vil fortælle en lille smule om patentstrik. Og så vil jeg vise to modeller fra min nyeste bog, som der er strikket i patentstrik. Og så vil jeg beskrive lidt om forskellen på at strikke patent frem og tilbage på pinden, og ved at strikke rundt. Og kanalen her, den er jo skandinavisk, og jeg snakker dansk, og jeg ved, der er rigtig mange nordmænd og svensker, der også ser med. Så hvis I synes, det går lidt for hurtigt, hvis jeg snakker for stærkt, for fort, så må I lige sige til. Og er lyden okay, I kan lige give en tommel op, og så skriv et N, hvis I er fra Norge, et D, hvis I er fra Danmark, og et S, hvis I er fra Sverige, og et A, hvis I er fra et andet sted, jeg der ser med. Det er jo super fedt, at I har lyst til at se med. Allerførst så vil jeg lige præsentere mig selv. Jeg hedder Charlotte K., jeg er strikdesigner og underviser i strik. Og et af de emner, jeg faktisk underviser rigtig meget i, det er i patentstrik, det der også bliver kaldt for brioche. Så derfor så vil jeg give lidt tips og tricks til det her patentstrik. Så når jeg kan se, lyden den er super god, kan jeg se, jeg får tommel op. Så det er fint, jeg har nemlig også taget en lille mikrofon på. Allerførst så vil jeg lige vise nogle forskellige strikkeprøver frem. Det her det er jo helt almindelig glat strik. Og alle de her prøver her, de strikker den samme type garn på den samme tykkelse pinden. Der kan I se, den fylder jo sådan her. Det her, det er helt almindeligt en ret, en vrang rib. Den fylder lidt mindre. Samme antal pinde, samme antal masker. Men den er faktisk en lille smule højere. Og det må være elasticiteten. Og det drejer sig ikke om ret meget, men en lille bitte smule. Og her, der kommer den så. Kæmpe prøven. Det her, det er patentstrik. Det er nemlig sådan, at patent, det vokser ret kraftigt i forhold til, hvis vi lige holder dem op mod hinanden her. Rib og patent. Rib er meget lille i forhold til, og den glatstrikkede prøve her, den er faktisk også lille i forhold til. Og det er det, der gør, at mange kan have svært ved sådan noget med strikkefastheden. Der vil altid stå en opskrift om strikkefastheden, den er målt i glatstrik eller patent. Når man skal måle den i patent, så er det vigtigt, at man ikke kommer til at strække sit strik ud. Det er vigtigt, at man bare lægger det helt fladt ned, når man har strikket det. Og så sætter man for eksempel to nåle og bruger sit målebånd. Og så måler man bare lige hen, hvis man har sat to nåle, altså en nål ved 0 cm og en nål ved 10 cm, og så tæller man efterfølgende, så fjerner man bare målebåndet. Det kan være en god måde at måle sin strikkefasthed i patentstrik på den måde. Når du strikker patent frem og tilbage på pinden, så skal du faktisk kun strikke patent ret. Og det er super let. Det er super, super let bare at strikke patent ret. Og hvis du rigtig godt kunne tænke dig at se nogle videoer med, hvordan man strikker patent, så er efterfølgende her, når du er færdig med at se, så går du bare over på strikketricks, og så sender du en besked, hvor du siger, jeg vil gerne se mere patentstrik. Så sender jeg dig nemlig lige til min playliste på YouTube, hvor jeg har en masse videoer med patentstrik. Så det vil jeg rigtig gerne give. Noget helt andet, det er så, når man så skal til at strikke rundt. Og det skal man jo for eksempel, når man strikker den lille kjole her. Det her det er et patentmønster for oven, og så er det helt almindelige hulmønster, altså lace her for neden. Og her har jeg strikket først patent frem og tilbage, fordi den har sådan en lille slis her. Den er strikket op fra og ned. Og efterfulgt af et lille bitte stykke glatstrik, og så patent igen, og glatstrik og patent igen. Og når du så kommer til stykket, hvor du skal til at strikke rundt, så får du så brug for at også kunne strikke patent vrang. Når det lyder, det er super svært, fordi der bliver sat patent foran. Men hvis du kan følgende. Slå om pinden, altså kast om pinden. Strik to masker sammen. Ret. Strik to masker sammen. Vrang. Hvis du kan det, så vil jeg våge den påstand, at så kan du også meget, meget let strikke patentstrik. Sværere er det ikke. Og I kan se her,
der er den også i en lille vest. Det er, de er sådan bror og søster design. Super let vest at strikke her. Og i bogen, der kan jeg lige vise jer, hvordan det ser ud, når der rent faktisk er børn indeni. Kjolen den har jeg strikket op i tre modeller, eller tre forskellige typer. Sådan så, at den er strikket op i tre typer garn. Og når de ligger her ved siden af hinanden, så synes jeg jo, at de er mega cute. Nu vil jeg jo lige vise den gule. Sådan her. Den er rigtig, rigtig sød med sådan et par bloomers på indenunder. I de helt små størrelser, der er den lavet lidt kortere, fordi der skal være plads til, at man kan kravle eller møve sig frem. Og i de lidt større størrelser, hvor man er oppe og går, der er den blevet lidt længere. Og vesten, den ser jo sådan her ud, når der er et lille barn indeni. Her der er jeg strikket den op i noget mega fedt orange håndfarvet garn. Og ja, hvis du ikke allerede har fundet ud af det, så laver jeg jo strikdesign til dem, som der er rigtig glade for farver. Og derfor så hedder min bog jo også Farverig Babystrik. Den fås både som trykbog og som e-bog. Og som e-bog, der koster den 69 danske kroner. Og det er cirka priser de næste, for jeg har bare været inde og se på valutakurser. 89 norske, altså 69 danske, 89 norske og 95 svenske, 95 svenske. Hvis valutakursen har ret. Sådan der. Og her der er den her. I det håndfarvede. Prøv lige at se. Er det ikke bare lækkert? Jeg er helt vild med orange. Hvad hedder det? Det man også har brug for, når man strikker patent, det er, at man kan slå op med et ribopslag. Og lukke af med en ribaflukning. Og rigtig mange, de synes, det kan godt være svært. Og det er det også, hvis man skal ind og lave den traditionelle italienske opslag og italiensk aflukning. Men jeg har faktisk nogle lidt lettere metoder, som du også kan få lov at se videoer på, hvis du sender den lille besked. Og naturligvis så i bogen, så er det sådan, der er en lille mini-strikkeskole med, så du får faktisk alle de her teknikker her i bogen også. Og i e-bogen, der er det jo bare at klikke på en video. Og noget helt andet, som jeg synes er super fedt, det er, når man så er i e-bogen, og man så klikker på, jeg vil strikke størrelse 6-9 måneder, så klikker du bare på 6-9 måneder, så forsvinder alle de andre tal. Sådan er det jo ikke i bogen. Desværre, jeg vil da ønske, man kunne gøre det i en fysisk trykbog også, men det kan man ikke. Nu kan jeg godt tænke mig at vide, om du strikker patentstrik, om du har strikket patentstrik før, eller du overvejer at prøve det. Og så noget af det, som du måske synes virker svært ved patentstrik. Lige nu her, der er det jo bare helt almindelig basic, frem og tilbage, ret og rundt, der skal man også kunne strikke patent vrang. Når man strikker patent, så er det sådan, at man skal strikke to pinde eller to omgange, før man har strikket det, der i virkeligheden svarer til en pind eller en omgang. Og derfor så kan det virke lidt svært, men fordi at det jo i bredden er ret bredt, så har du jo ikke helt lige så mange masker, som hvis du for eksempel skulle strikke en i rib. Du kan se, selvom jeg hiver i min rib, så bliver den næsten ikke engang lige så stor. Men det ligner hinanden en lille smule, ikke? Bortset fra, at det virker sådan lidt tykkere og lidt lækre. Sådan der. Det virker ikke, som om der er nogen, der har de helt store spørgsmål til det her. Det kan jo være, fordi man sidder på sit arbejde og ser med. Så det var, hvad jeg ville vise frem her i... Nå, der er kommet et spørgsmål. Jeg har aldrig strikket patent før, men jeg vil gerne lære det, siger Pia. Og Pia, ved du hvad? Kan du strikke ret, og kan du strikke vrang, og kan du slå om pinden? Kan du strikke to masker sammen ret, kan du strikke to masker sammen vrang? Så kan du helt sikkert lære at strikke patent. Det er slet ikke særlig svært. Det, der er svært, det kan være at se, hvor man er henne. Det skal man øve sig lidt i. Og hvis man strikker frem og tilbage, hvis man nu er ved at strikke et halsterklæde, så skal man enten have en god kantmaske, som der kan strikkes på mange forskellige måder, eller også skal man være virkelig god til at huske, om man er på den ene eller den anden side. Tofarvet patent, det er en helt anden snak. Det er straks mere vanskeligt. Og for at strikke tofarvet patent, så skal du kunne strikke både patentret og patentvrang. Også selvom du strikker frem og tilbage. Og det er noget med at huske, at man skal skyde maskerne ned den ene ende af pinden. Og ned den anden. Først så strikker man lidt fra den ene side, og så strikker man lidt fra den anden side. Og sådan noget. Der skal man huske en masse. Så derfor så har jeg valgt ikke at snakke om det i dag på sådan en live, for det synes jeg er
lidt for stort emne til at tage op bare på en live video. Så det var super fedt, at I alle sammen havde lyst til at se med. Og som sagt, send mig bare en besked herinde på Strikketricks, eller gå over på min profil by K og skriv en besked om, du gerne vil have mine videoer med patentstrik, så sender jeg dem til dig. Ha' det rigtig godt, og tusind tak for, at du så med.